kender ham jo ikke. Du kom til. Og din moster og hans familie vil rigtig gerne hjælpe dig. Jeg er glad for, at du er i det. Sæt dig ned. Sæt dig ned, mand. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan du er det. Ida tager med jer ud i dag. Dan går også hende. Der er det, du med, Ida. Hvorfor skal hun med? Ja, de må fortælle historie om det. For mange penge at svømme. Det er bare modighed. Hvad nu, hvis han ikke har pengene? Først jeg har snakket lidt med børnene, så plejer der at ske noget. Altså, hvorfor tror du, at din mor flyttede væk fra dem? Hvad sker der? Du går aldrig rigtig op til det der evalueringsmøde, han kaldte sig. Du må fortælle mig, hvad der er sket.